Når hver rigsmagt drev af toge, og det led mod solnedgang. Ja, der er godt nok noget drivende tog, men det er sgu røg fra en selvtændt affaldsdynge, som er blevet skabt lige op af en rigsmark. Noget forbandet skovsvineri. Hvad det er, de har gang i her, det kan ikke lige regne ud. Om det er en simpel cementfabrik. Det ser ud til, at de brænder sten.